Okay, det er Gamer.dk igen, og jeg skal spille noget Counter-Strike for jer. Så lad os komme i gang. Hov. Jeg må lige undskylde, jeg har fundet en hoste, og vi skal ind på Deathmatch. Kom nu! Ej, det må jeg så lige undskyldes. Der normalt ikke at tage så lang tid. Og så er vi inde. Der var der nogen død. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men lad os lige prøve igen. Sådan. Se til jer. Jeg skal jo mig være en terrorist. Jeg respawner. Monster kill. Okay. Jeg skal med det. Jeg kan ikke klare det her. Jeg kan ikke være en terrorist. Jeg vil være danser. To kills, okay. Det er et chok, at jeg blev dræbt af. Nej. Nej! Jeg har en granat. Jeg kan kontrollere universet med min... Det går ikke så godt. Der er krig overalt. Der går overalt. Jeg kan ikke fordrage krig. But I just need to get some. Og Chuck blev ved med at dræbe mig. Væk mere. Sådan der. I'm a badass motherfucker. Glem. Men I selv kan skifte over til dem. Ja, det kan jeg. Jeg hader at være terrorist. Sådan. Men just kill. Nu er jeg klar til at være en terroristdræber. Jeg hader den hoste. Jeg er lige så dårlig som CT'er, som jeg er som terrorist. Kill. Nej. Right in the asshole. Nej. Jeg blev skudt. Au. Det går jo helt af helvede for mig. Man. Glem til den her runde, den er slut. Jeg fik double kill. Nej, det var ikke mig. Det var Chucky. Pisse også. Han er meget bedre end mig. Det handler når man kommer ind i banen, og så er man lige midt i det hele. Alle de andre, de har fået overhånd. Kommer rigtig godt i gang, og man... og så bliver man totalt... dræbt af alle. Kan jeg ikke lide. Chris... Nej. Take that, you
dirty bitch. And that's how we do it in the beauty bar. And that's how we do it in my house, bitches. Jokeren, han dræbte mig. Nej. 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 Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh my god. Oh my god. Det var ikke dejligt, det han gjorde med mig. Ondt, mand. Nej. Nej. Jeg ved ikke. Nu kamper jeg, er det ikke? Jeg går! Jeg fik faktisk kampet lidt. Jeg elsker sådan at kæmpe. Godt. Nu kan det være, at jeg lige kan vise en hel runde, hvor jeg går det godt, og det går godt for mig. Godt. Det er bare hyggeligt nu. Ingen krig. Lort. Hør til den. Nej. Godt. Nu skal de spanser af det. Altså ikke for det. Stræberen. Nej. Lad mig skåle på. Nej. Til den lille svin. Ja, det var det. Sneger man så. Du kamper man. Der tager vi ud, det er mig, jeg har spændt, yes! God mand her. Okay. Han bliver myrdet. Jamen, det skal jeg også myrdet. Ui. Man, det var så fedt. Jeg fik den bare myrdet. Det var så fedt faktisk, det der. Det var fedt. Så undede jeg bare lige der. Så undede jeg det. Jeg sendte ham med i graven, ham der. Jeg sender ham med i graven. Jeg sender en af deres med i graven. Så kan de godt tage mig. Jeg er en granat. Grib! Sådan lige hovedet. Nu kan han lære det. Nej! Jeg bliver skudt på! Jeg kan ikke klare det her. De fanger mig aldrig. De fanger mig aldrig. Sprim! Jeg er god. Ja. Men de stresser det her. Jeg gør det rigtigt. Det er så svært, men hvis ikke jeg gør det, hvem skal så gøre det? Sikkert en, der er god til det her. Man. That's how we do it in my house, bitches. Man, det her, det bliver bare så dejligt. Nu kommer onkel Andreas. Ligesom, mand. Det her er virkelig irriterende. Så går man rundt. Så går man bare sådan. Sådan. Så kan du lære det. Nej. Er du okay? Ja, okay, 100% lev, så er det fint. Nej, jeg camper her. Så står jeg lige her. Sådan der. Sådan der. Nu står jeg bare og camper. Jeg camperer. Han skød mig i ryggen. Sådan der. Så tager vi de idioter.
Nu skal I dø! I fuckhoveder! Nej. Sådan, jeg gemmer mig. Åh nej. De skal ikke dræbe mig. Man! Det må jeg undskylde her. Man! Det går jo lige så godt. Nej, det gør det egentlig ikke. Jeg går op og tager med dig. Du skal lige nærrøve, når jeg klæder det. Det var ikke. Og så myrdede han mig. Sådan. Hej. Går det godt? Du skød min ven. Du skød også mig. Der kommer en sådan, jeg skal spille smart. Den går ud. Sådan. Jeg skal det lære det. Ja, det er sådan, vi gør det i mit hus, bitches. Man! Ja, jeg skulle lige spille smart der. Så kan man ikke børn. Kommer man. Nej! Det går jo hele Hækkenfeldt til. Jeg kan lige. Nu skal vi bare spille, ja. Sådan. Sprain. Yes, man. Nu går det faktisk godt for. Ja. Nå, der du der. Jeg skynder mig op. Tag det, jeg kan få. Men hvad er dræbt? Med pistoler. Jeg er ikke god mening. Og det må jeg lige undskylde. Jeg hader den forbandede hoste. En spand. Fodbold. Så ser man lige retarden, der render rundt og spejder til spand. Det vidste jeg ikke engang, man kunne. Seriøst. Jeg blev sprunget i luften. Man. Jeg fik mig. Nu er det tid til at dø, motherfucker! Pis. Nej, jeg vil lige nå her til. Okay. Men det må vist være nok for Counter-Strike i den her runde. Altså for den her gang. Så hvis du kan lide videoen, så giv den en thumbs up og subscribe. Bye!